Hej og velkommen. Vi skal bruge en Coca-Cola, en Mentos, en saks, en rulle tape og en snor. Vi starter med vi skal have de her Mentos, dem skal vi op. Det står også fint af. Og skal vi også bruge sådan en fucking lille snor. Og så skal vi tape. Snoren til ende. Så lægger snoren. Og tape på. Og det skal rigtig stramme. Ja, så stramt det i hvert fald kan. Og så det ind under låget. Ind under låget. Men du skal passe på, at du ikke taber den. Lille snor. Ja. Okay, så skruer vi låget. Det er mig. Oscar! Nej, lad være. Vi skal ikke bruge den til noget. Sådan. Okay, jeg tror, der er en lille smule. Der var nok noget, der rørte. Men så når man skruer låget af, så skulle det gerne være sådan, så den der Mentos lige præcis falder ned i colaen. Og den der åbner den. Okay, her. Så går vi udenfor. Så går vi lige udenfor. Så viser vi lige et eksempel. Vil du holde her? Der. Så kommer min cola. Og det er super dejligt. Det smager godt. Og det er en tur. Og så ikke lige så vildt, men det var fordi, at den havde været åben før. Og hvis man åbner den, og den står åben i noget tid, så forsvinder brusen rimelig hurtigt, fordi der kommer... Ja. Og det var en fejl. Og så der er meget, der er forsvundet. Men vi ses. Hej hej.